Ja, det er Ej. team, Philip. Der sidder 3 Ja. i dem. Hvad laver du? Så kig dog op. Hvad fanden er det? Jeg har skudt ham 2 gange, mand. Nej. Der er en mere. Og på den side team. Ui, der er krig derovre. Nej, jeg ramte ham sgu. Skyd. Ramte ham igen. Jeg kan ikke have lidt ud mere. Jeg skyder. Et kill, man. Så du det, Dennis? Ja, det er lækkert. Ja, det er det blå... Der er skud overalt. Kom nu! Skyd ham! Han er nokket ud. Der er krig! Vi er i krig, Olli! Hvordan kan jeg overleve det? Ej, hvor er du tryhard, man. Få nogle bollers. Bollers. Han var så dårlig ham derovre. Han kunne synes ikke ramme mig. Oh! Var det godt?